Nødt til at stoppe med bussen. Det gjorde vi sådan forskellige steder. Nå! Jeg har altid fundet ud af det. Jan. Men de kommer hos os bagefter. Der sidder de og tegner ind i hånden. Ja. Og de kommer nok også. Det har husket du den? Sten Kronborg, jeg slet ikke skulle. Dem sælger du vel? Det har du vel lavet forretning ud af, ikke? Hvad? Du vil lave det. Du går vel rundt ligesom... Hvad glas du i? Det er vi spurgt om flere gange. Jeg tror, jeg går på den. Thomas! Thomas! Og så Jacob? Jamen hernede. Hvad laver så? Den orange, det er Niners penge. Hvad fanden vil du? Kan der komme herind og få nogle skæv? Du kan få sådan. Hvad? Ja, det er det ikke. Det var her, vi kørte på kælkebane om vinteren. Men nu er der jo et plankeværk og en legeplads til hinder for det. Nej, er I så flittige? Det må jeg sige. Gymnastiksalen her og baderummet. Her hvor vi bader om lørdagen efter tur. Og ligesom der er kommet kønner og fliser på væggene. Nå, der er stadigvæk regulatoren. Her stod vi som badeformænd på skift. Og så var det her, det foregik med bruserne. Må gå ud af jeg kom. Og folk bliver strilvarme, mens jeg var.
Altså, ja, der er muk, og så er der lidt store. Doris Halfdan. Boede han heroppe, eller? Jeg ved ikke, hvem er den arkitekt? Det er den mellemste. Det er han også. Det var hans ret. Det var nogen. Faren var sådan lille, og konen var så ret. Det er den ældste af dem. Det er den ældste. Ja. Hej Hans, hvorfor blev du væk? Ja. Fedt. Han er ikke kommet endnu. Jeg var lige der og sige, jamen så har vi jo nogle udgaver af satsen der. Jo, jeg kigger på det, ja. Og så leder ferien. Der er sommerferie. Nej, jeg havde forladt. Men jeg kan tydeligt huske, at de stod oppe, og Jørgen Birke havde kendt på det. Nu stod jeg altså til 15-4 der, og de ville ikke på Villa mere. Kan du ikke huske det? Der var gået fuldstændig krig i det. Og der kom de så til at bo på Villa Dage. Han har nok været på siden, mand. Det var i 62. Du var tilbage. 61, 62. Det var derfor. Så kom de til at bo på den. Nej, hvor de ser søde ud. Det er også vi på. Du skal ikke bruge som reklamefiber på i Costco, så kommer sgu ikke blæt ind. Nej. De blandt dem, der styrtede der. Har du taget mig bagfra? Du er på nu. Var ikke det Ja, ja. Over det hele. Er du klar over, hvad jeg hedder? Nej. Ja, så han var sgu nødt til at... Vi skal se ned og sammen til rundvisning. De behøver sikkert se noget. Ja, det er så rigtigt. Ja, vi skal ned til rundvisning. Det. Og nede i grunden, der har man stadig sådan en kaldt dagligstue. Det er dagligstue eller køb og opholdsstue for de elever. Og så har man spisestue. Du skal ud og køre. Ja, fordi ellers er det ikke noget spil. Nej. Så må vi jo se, om du kan lave en bakkeøvelse her, og der kan lige lave sådan en ise igen her. Men jeg skal ud derovre. Du er derovre, så kan det være, at du er dig. Så der er bare åbent, så I kan gå ind og se det. Hvad skal du snakke her? Nej. Nu forestiller jeg til. Jeg har et par daglige regler omkring, hvad er der ved dørene, men det er begrænset, hvor meget det er. Så der er åbent på borgen, og jeg har et par elever op på etagerne, for det er jo her, I er meget interesseret i at se, måske, hvor var det de gamle værelse var. Så jeg har et par daglige op på etagerne, der kan være billige og vise jer rundt. Så byggede vi jo over på marken. Nogle af jer kendte, de har dyrket grøntsager over på den anden side af marken. Det er jo havbyd her, vi kan huske det. Ja. Så er der en lille nede fra mange af dem, der hedder fra derovre her. Og de er derovre, som hedder fra der skulle også gerne ligge nede ved arealet. Måske nede bag, hvor vi har højt springer ind med marken. Sådan, så vi ikke behøver at komme i men vi skulle holde så kunne vi være på egen sand. Vores arealer i alt i dag, de er på her 20 par 20, så jeg kan ikke sige helt nøjagtigt. Det er de på. Det vil sige, at det areal, vi har her, er helt nede i spidsen. Der bliver dyrket noget, der ikke kun i der bliver lavet lidt sammen med, at det skal være en grøn fælde, så vi kan lave sport på. Altså ikke sportsstadier. Det bliver nogle rager, vi kan over løbe stærkt og spille rundbold. Ja, goddag. Ja, du kan nok ikke kende mig. Nej, det er der jo ikke noget at sige til. Nå. Nej, jeg er boet. Jeg er supermand. Du skal bare med os. Skal jeg også med? Selvfølgelig. Vi skal have nogle af de gamle elever med. Jeg kan godt trække mig tilbage. Jo, tak. Eller ja. Det er længe siden, jeg har set det. Jørgen har jo set, det er jo ikke målsiden. Jeg synes nå, det er sponsoreret. Sponsoreret. Skal I ikke være inde og se? Vi skal rundt og se det. Kim, skal du med op den der? Nu skal vi søge mig ind og se noget. Nej, det er talt.
Der er billeder af araber, der bliver hængt. Andre skydning overværer han. Han bliver altså arresteret, sigtet for spionage, og det ender med, at han bliver sat på et skib, der sejler til Alexandria, derfra hjem til København med en økobåd, og derefter, da han har fået sit manuskript afsat, arbejdet med at få det afsat, så rejser han tilbage til Egypten. Han var overgået til islam og kaldte sig fra da af Ali Ahmad Knud Holmboe. Og hver rettroende muslim skal mindst en gang i sit liv foretage en pilgrimsrejse til Mekka. Det gjorde Knud Holmboe også, men på vejen mellem Amman og Mekka forsvinder han i 1931, altså kun 29 år gammel. Der er ingen, der ved, hvad der blev af ham. Han kan være omkommet et ulykkestilfælde. De fleste regner med, at han blev overfaldet. Han havde nogle meget kostbare kameler, han havde fået temmelig godt honorar på dette her, og et pænt udstyr, og man regner altså med, at han blev overfaldet, udplyndret og så myrdet og begravet et sted i ørkenen. Man har aldrig noget spor af ham. Han kom jo mange gange her på skolen, faktisk ved anden, tredje år. Vi har sådan en som Ken Ladefod, Skovfodsøn her fra Bogø. Vi har en, den eneste nuværende, ikke nulevende. Jeg ved ikke, om hun er så gammel som mig, eller måske nogen, der er heroppe i hovedet. Jeg kan måske huske, når vi var børn, og vi spiste vores havregrød pænt op, hvis vi spiste otagrøl. Så lå der, kunne man få en tillægsbog. Det var i nogle år Ingvar Lieberkins dyrefortællinger. I andre år, der var det Tøj Gredsteds noveller, som man kunne være så heldig at få. Det er jeg. Ja, men så er der mig her, siger man. Her ligger spørgsmålet. Her ligger de to små, altså her ligger første, den ene af de to tekstsamlinger, han skrev sig, mens han var lærer, og hvor han, den anden, mere inspireret her tekstsamling, ham fordi den er inspireret af det syge, og den er jo det her blodse, den var af det adress. Han overvandt det jo altid, han blev ikke mere end 59. I den anden, der er der et digt Ølbo, som helt tydeligt jo er inspireret af Lav. Og det er så det gamle klasselokale i første real, der nu lavet lidt om. Sådan en delvis historieudstilling. Men det var jo så her, det foregik. Og jeg tror, jeg sad næsten på den der plads. Næsten tro. Ja. Udsigten herfra. Og der er der så kommet data lærer i vores parallelklasse, som hvis det på det tidspunkt var 9. klasse. Ja. Er der ridser en efter dit autokar? Det kan jeg da sgu nok et sted, men jeg kan ikke huske, jeg har kigget før, hvor, men... Jeg vil bare sætte til klokken 2 om natten. Det har været meget sjovt. Vi er det ikke, Lauke. Hvor er der med tobaksvisen og sådan noget revstanden? Nej, syng den. Det der kæmpe store vers, vi skulle skrive om, når vi røg. Det skulle du skrive 150 gange. 100 gange. Du skrive 10 gange, men det fyldte fandme også 4 sider. Ja, det var meget småt. Ja, det var meget. Og forskaldet rygning, hva'? Ja, det er nemlig. Det var fandme en gang med det. Det var ellers hans mor. Hvornår var det, du skrev sådan noget? Jeg har aldrig noget at skrive. Det er rigtigt. Det var Mino. Mino har brugt den der meget. Jeg har brugt den 10 minutter. Mino. Så går vi igennem det, der bliver overdækket. Til de gamle. Og jeg kan også se, hvor han tog jeg kan se, at han får karakterer, måske der er noget tilbage og ønske. Men jeg kan også se, at hos Krav, der får han nogenlunde de karakterer, han var gået som vores karakterer. Men hos Anne Thomsen, der får han altså godt, det var kryds. Jeg tror, det var godt mundtligt dansk og godt minus i
eksamen. Og for Torge Fredsteds vedkommende, der ved jeg jo helt konkret, at han dumpede indimellem en elev. Det er jeg ikke helt sikker på, at jeg ville have tolereret. Og tror der ikke overgår. Så jeg tror ikke også, ville have tolereret det. Vi ville have snakket om det, og så måske sagt til vedkommende, at det kan altså ikke blive noget. Han giver, ja det er den senere formand for Bogø-samfundet, Kai Krænkel, han giver ham i den sidste terminskarakter slet i skriftlig tysk, mådelig i mundtlig tysk og mådelig i fransk. Og det vil altså sige, at hvis han fastholdt de karakterer som årskarakter, så var han dumpet. Man skulle bestå både med årskarakter og med eksamenskarakter. Og jeg tror nu nok, jeg ville have sagt, hvis drengen nu absolut vil, og forældrene absolut vil have, at han skal prøve, lad os da for pokker give ham den chance. Men han har jo nok været en forbandet doven fyr. Der vidste noget, der kunne tyde på. Så altså, Kåre accepterer det. Og det er ikke